God formiddag. Det er onsdag i dag. Og i dag vil jeg fortælle jer lidt om jeg vil nøjes med at stille nogle kritiske spørgsmål omkring situationen i Danmark. Vi har før talt om situationen i Grækenland, i Ukraine, i Amerika, i Storbritannien og så videre, så videre. Altså rundt omkring i den øvrige verden. Men nu vil jeg tale om situationen i Danmark. Fordi hvad er det for noget med, at vi ikke kan få nok aktindsigt, og vi kan ikke få nok... vi kan kun få misinformation omkring vores patientoplysninger. Så er der lige vores CPR-nummer, ikke også, der har været en tur i Kina. Så er der alt det her med hele pandemien, eller plantemien, omkring covid-19. Og altså omkring de utallige løgne, der har været. Altså både med omikron og covid-19, vaccinerne, og med alle de dødstal, der ikke må blive fortalt om. Altså hvor mange danskere, som egentlig dør af det her. Både de unge og de ældre, sportsstjerner, unge talenter, det kan være fodboldstjerner, det kan være kunstnere, alle mulige mennesker, som dør rundt omkring, og vi får stadig intet at vide. Altså pressen har et kæmpe, kæmpe medansvar for at lukke ned omkring det her. Så er der Pizzagate, så er der Fisagate, så er der børnebortførsler rundt omkring hele verden, og hvor meget eliten er altså forhippet på at få fat i folks, eliten er så forhippet på at få ejerskabet over dine og mine børn. Nu har jeg så ikke selv børn, men jeg synes, det er ganske grotesk, altså det er foruroligende, at det er, at folk bare stiltigende accepterer det her, at der ikke er flere danskere, der kan lægge to og to sammen. Så er der det her med kuppet på Majdanpladsen i Ukraine, hvor det er, at danskerne slet ikke vil sætte sig ind i, at der altså har været borgerkrig, der har været intern krig, og der har været optøjer i Ukraine i, hvad er det, i 8, snart 9 år her efterhånden, i Ukraine, og især i det østlige Ukraine, såvel som på Krimhalvøen, ikke? Hvor de russesindede optøjer har forsøgt at for at overleve simpelthen, og har stå over for børnesoldater og mænd og kvinder, som uddannede sig til mor på russisktalende og russesindede mennesker og ukrainer, som bare er kritiske, som selv kan lægge to og to sammen, og som kan være stoppet det her vanvid. Og så er der alt krigen i Mellemøsten, så er der hele den her folkevandring, som eliten George Soros også står for. Så er der Antifa, som hæver i USA, som kalder sig venstreorienteret. Jeg vil hellere kalde dem voldsparate psykopater, eller om det er kopimennesker, jeg ved det sgu ikke. Folk, der bliver sat ind for at lave racistiske eller politiske, det kan være muligt, lave optøjer i amerikanske storbyer, og for at splitte mennesker, for at køre folk ihjel og... fuldstændig sindssyge. Men det er også igen de her kaskanati-jøder der. Og nu siger jeg det, som det er. Der er en del af jøderne. Jeg siger ikke alle jøder eller alle israelere overhovedet. Tværtimod. Men der er en del af de her jøder her, som styrer verden. Som også laver gyserfilm. Som laver, som seksualiserer vores børn. Som vil prøve at opleve en ret til at få indført minor sexuality. Altså hvor man vil... accepterer pædofili og det der, jeg vil ikke sige det der værre, pædofili er nok noget af det værste, det vil jeg stadig ikke sige. Pædofili, nekrofili, kannibalisme, alle de her sataniske ting, og så ligesom den sataniske elite, kabal, jeg skal kalde dem Illuminati, det hemmelige selskab, The Secret Society, eller The Secret Corporation, altså den her korporation, den her verdensomspændende, instans, som sidder og styrer penge, sundhed, vacciner, de styrer landegrænser og magt, overvågning i vores CPR-nummer osv. Altså. Så det er jo faktisk alting efterhånden. Kig på dit tøj, kig ind i din stue, hvordan du har indrettet dig. Kig ind i dit eget sind, altså se hvor mange af vores ord og vores talemåder, hvor meget mind control og hvor meget de har påvirket os, det er helt uhyggeligt, og det er ikke kun i Danmark, det er jo i hele verden. På forskellige måder selvfølgelig, altså ud fra vores forskellige kulturer. Men i sidste ende er det sgu vigtigt, vi er nødt til at holde sammen, os som folket. Og også med den viden, vi har, og den indsigt, at vi har fået muligheden for at vågne op. Nu er der så mange andre mennesker, som ikke gider at få den mulighed, eller som ikke har valgt den her selvkontrakt, at få den her mulighed for at vågne op
at sige fra over for det her. Og så er der mange, der kalder også for... Det gør de i mindre grad, men de gør det stadigvæk. Altså, der er stadig den her demonisering, den her splittelse, og den her ubehagelige, kan man sige, tone, som der er til frihedskæmper, konspirationsteoretikere, superspredere, selvfølgelighedshater osv., antimyndighedsekstremister. Jeg vil sige, jo, jeg er imod myndighedernes ekstremisme. Prøv at dele ordet op, så kan du få det. Altså ligesom med superspredere. Er vi ikke superspredere af sandheder og veldokumenteret information, der ikke må blive fremlagt? Det er vi i hvert fald. Jeg ved godt, at skærmen er lidt mørk her, men der er noget med kontrasterne. Der foregår i hvert fald så mange ting, så mange fordægte, så mange ubehagelige ting, og så er der mange, der ikke tror på, at verden kan være så ubehagelig. Altså, er der så mange gode ting, er der så mange onde ting, der pakket så meget pænt ind i noget godt? Men det ved vi jo godt, der er. Vi ved jo godt, der er altid en bagside. Der er altid en bagside af det her, ligesom med yin og yang, ikke? Eller Shiva og Shakti. Og vi er nødt til, at det er lyset, der skal vinde. Og det ved jeg, at de fleste mennesker i verden vil. De fleste mennesker på jorden er født til det gode og ønsker at gøre noget godt for andre mennesker. Kan godt indrømme deres fejl, ønsker ikke at snøre andre mennesker, at korrumpere eller forlede andre mennesker til at gøre nogle ting, som vil skade eller påvirke andre mennesker i negativ retning. Altså det, så jeg vil sige, det er meget omfattende, det vi står overfor. Men altså, situationen i Danmark er, ja, der er flere, der er vågnet op, men der er altså også stadig ufattelig mange i det her land her, som ikke vil indse status quo, som virkelig nægter forhold til noget som helst, og som egentlig bare lyder åndssvagt at høre på. I hvert fald mere åndssvagt, end hvad vi gør. Lad mig skynde mig at sige det. Og så hellere være en sølvpapirstosse eller konspirationsteoretiker, som skiller sig ud, som er en outsider, og som lyder lidt mærkværdigt. Hellere være det, end at man er en ignorant, gudtroende, naiv tosse, altså, som bare følger trop, og som bare går med mainstreamen. Altså, så hellere være en Rasmus Modsat, det vil jeg nok sige, og bruge egen kløgt og fornuft selv, altså sin egen hjerne. Bruge sin egen hjerne selv, og så gå i den retning, man selv føler for. Gør, hvad man selv føler sig for, og gå med det intuitive, gå med det, som du kan mærke er det rigtige, uanset hvad andre måtte fortælle en. Og det, der handler, kommer vi igen ind til det med identitet og med selvværd, men det, og det er noget, man må finde i sig selv. Og vi er der også for hinanden, det er vi, og det vil blive ved med at være. Fordi sammen er vi sgu stærkest. Og det er ikke for at nævne. Og det er ikke for at tage Socialdemokraternes slogan, fordi det er faktisk simpelthen hijacket det for folket, ikke? Som de har gjort med muligt andet. Men sammen er folket stærkest. Hvad er den der effekt med, hvad to mennesker kan gøre sammen? Det kan tit godt blive til tre menneskers arbejde, fordi når man løfter i flok, og man hjælper hinanden, og man ser hinanden styrker og potentialer, og man altså ikke kører hinanden ned eller kritiserer hinanden, men man simpelthen i stedet for tænker, hvad kan vi gøre sammen? Hvad er dit potentiale? Hvad er mit potentiale? Du er god på din måde, jeg er god på min måde. Der er ikke noget, der er bedre end noget andet. Vi kan alle sammen nogle talenter. Vi har alle sammen mange værdier og rigtig meget at byde på. Så situationen i Danmark er forbedret, men stadig gradvist i det små. Men slutteligt vil jeg sige, at min opfordring til danskerne, og især til store mennesker, det er, at danskerne skal tage sig gevaldigt sammen og begynde at bruge deres egen hjerne selv. Og hvis ikke de kan det, jamen, så lige før jeg vil spørge dem om, hvad er de så inkarneret for? Altså, hvad er de så kommet ned i kød og krop og sjæl for, hvis det er, de kan, hvis ikke de evner at tænke selv? Og nu siger jeg det groft, som det er, men altså, det er jo så især store mennesker, men der er også andre sovebyer og civilsamfund, og sådan har det sikkert altid været. Det bliver bare meget, meget, meget tydeligt nu at se, hvordan det hele det er skruet sammen, hvordan det hænger sammen, og se umiddelbart, hvor chokerende få vi er, som kan tænke selv, og som har fået noget modstand i livet, har fået en masse lærdom i livet, og som smævner ting selv, som har fået noget blevet mobbet eller kritiseret, som er blevet fremmedgjort og blevet udskammet, blevet udskrevet, blevet ned i et tidspunkt, hvad der har gjort og alt det her. Men altså, vi er en del, der er vågnet op. Vi er en del, som kan tænke selv. Og det er selvfølgelig det er dejligt nok. Men jeg synes bare, at især herinde i København, altså, det er nok herinde, de her akademikere sidder og fortsætter, det er så chok. Og så må vi se, hvor omfattende jeg er spændt på, hvor langt det er, det rækker, eller
hvor chokerende langt det rækker. For jeg tror, det rækker langt. Og vi taler om det her med The Deep State, og hvor deres fangearme, deres kløer, hvor langt ned det går i samfundet. Jeg siger ikke, det går langt ned, men jeg siger bare, hvor mange mennesker, eller hvor mange instanser, hvor mange både offentlige og private ansatte, der er med i det her. Altså i alt det her, også med agendaen, og alt det før agendaen, og ja. Så jeg synes, at danskerne skal tage sig gevaldigt sammen, og jeg har sagt, at jeg prøvede mig egentlig ikke særlig meget om store mennesker, deres adfærd, med at køre hurtigt på cyklerne, og være pisselig der med hinanden. Gå på solbriller i metroen for at se smart ud, og hvad de nu også finder på. Altså, jeg synes, københavnerne generelt er forfærdelige. Virkelig. Det er ikke engang ligesom New Yorkerne, der var meget mere høflige og søde og imødekommende, altså virkelig interesseret i, når man og ville gerne være sådan nogle sluder til 12. Dengang, hvor jeg var i New York, var det 2017. Der var også så store amerikanere, der var de fleste New Yorker altså lidt mere disciplineret og høflige og sådan imødekommende dejlige mennesker. Det synes jeg ikke, københavnerne er. Prøv at se, hvor tolerant og hvor gode vi er. Det synes jeg tværtimod. Prøv at se på folks handlinger, ikke på folks ord. Det er altid plejer at sige, tror jeg. Det er det, jeg plejer at sige. Så, men altså, vi kunne håbe på, at folk må få sådan en gevaldig læring af det her. Og så få så et lige så stort chok, som vi andre også har fået os. Og vi andre har turet sig fra og fået noget kant. Altså, ja, så er der ikke mere at sige end det. Jeg synes bare, at danskerne er generelt mærkelige folk. Men det er jo ikke... Jeg har altid holdt meget af det her folk, og det gør jeg stadigvæk. Jeg holder utrolig meget af den danske befolkning, men der er rigtig mange folks opførsel, jeg ikke kan lide. Og det der andet, det handler ikke om, at jeg ikke kan lide menneskerne, det er deres adfærd, jeg ikke kan lide. Men man kan håbe på, at det kan ændre sig, og at de vil begynde at lytte mere til os andre. Det er den eneste vej frem, uden at lyde for bedre viden og hoven. Det er den eneste vej frem, så ja.